Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave en ny video og det er en tutorial om hvordan man laver en thumbnail til sine videoer. Ja, og det bliver en tutorial på, og du skal bruge det her program, der hedder Blinken. Det vil jeg i hvert fald bruge i dag, og jeg lægger et link i beskrivelsen til hvordan man downloader det. Og så må jeg selv finde ud af alt det der med plugins og alt det der. Jeg vil bruge uden plugins i dag, fordi at jeg tænker lidt på jeres. De vil jo kaste så mange plugins her, som jeg har lige nu. Men I vil sikkert starte op, når I starter på internet op, så vil I sikkert have sådan her, ikke? Så det I vil starte med for at lave en thumbnail, det I vil starte med det at gå ind på billede, lagret størrelse, eller bare, hvis det er engelsk, billede, og så er det den her nummer 2, jeg kan ikke huske, eller sådan noget. Det er i hvert fald sådan et her billede. Så skal I bare, her står der 800 eller 800 og 600. I skal øverst skal I skrive 12. Yes. Her skal I skrive 7. 20. Yes. Det var sådan. Ja, okay. Så det I vil starte med, eller det jeg vil gøre for det her banner, det er at gå op på den her. I er inde på pensel lige nu. Vi er på 2. Her så går vi ind på, lad os sige 7. Og så skal vi bare lige hurtigt lave et banner jo. Bare lige hurtigt for ens video, hvis I bare lige hurtigt har lavet en. Kan bare gøre sådan her, for eksempel. Eller sådan et eller andet. Et eller andet, hvis I ikke gider det og sætte det ind og sådan noget. Det laver jeres egen. Hvis det er I har fundet et billede fra internettet, så skal I bare skal I kopiere det, og så skal I trykke kontrol og så V her. I har jo ikke lavet det her, vel? I har ikke lavet de her streger her, vel? Så skal I bare kopiere, og så sætte ind her, og så kommer der sådan op på skærmen, hvor der står vil du det hedder nu keep canvas size og sådan lidt. Du skal bare trykke keep canvas size for plus. Når man starter internet, så tror jeg det vil være internet, og så er det bare keep canvas size på den, det er godt. Og så har I sat ind, og så kan I bare flytte lidt rundt på det eller sådan. Men vi vil lave vores egen i dag. Og hvis det er I har sat et billede ind, da I har sat et billede ind, så skal I bare vente til jeg lige har gjort det her. Så nu har vi gjort det her. Så kan vi bare lige til den der, og så gør jeg sådan der, og så gør jeg sådan der, og så kan vi vælge nogle farver hernede. Jeg tager den her. Sådan der. Yes, så tager vi den igen, så tager vi den der, så tager vi den. Så tager vi den der, så tager vi den der, og så tager vi... Og læg mærke til hvad jeg gør herover. Den. Nej, nej, ikke den. Og læg mærke til hvad jeg gør med min mus, og så prøv at se om I gør det efter. Læg mærke til den kan bare bage. Så har vi lavet det her, eller sådan noget, der ligner det. Og så vil vi starte med at lave et nyt lag her. Så trykker jeg på den der, tilføje et nyt lag. Og så
vil I gå ind på den her tegn, og det står for tekst, og så kan I trykke her. Og så vil der være nogle forskellige. I vil ikke have her, som jeg har sat ind, for eksempel cartoonist, Comica Access. Okay, det vil I ikke have. Og jeg lægger link i beskrivelsen til den hjemmeside, hvor at I kan, finde nogle forskellige tekst, som I godt kan lide, og så kan I, så kan I downloade dem. Jeg kan bare lige se en YouTube-video om, hvordan man downloader dem eller sådan noget, men det, ja. Og så vil I gå ind, og så skal jeg lige prøve at vælge en her. Ja, vi tager den her. Jeg skal vist tage den op på 100. Yes. Og så skal vi bare skrive, hvad skal vi sige, den her video skal handle om. Minecraft for eksempel. Så kan I bare skrive Lucky. Det skal være helt vildt. Har det siges? Det skal være helt vildt. Helt vildt, ikke også? Yes. Okay, så skal I bare skrive i blok, hvis det er det. Her. Så Lucky Block, vi vil gerne have det. Vi vil gerne have det. Ja, vi vil gerne have det her. Så skal I gå ind på den her rullestav, når jeg har skrevet det ind. Rullestav. Ja, jeg vil lage på. Så et rullestav. Og så skal I til den her op på 9 og hælde. Så er på den her, som hedder Gradient. Ja. Gradient. Og så er der dem her op. Jeg vil tage den her, fordi det vi plejer at gøre. Ja. Yes. Og så skal I bare vælge hernede på 2 farver, I godt kan. Vi skal bare. Wow. Jeg glemte lige, hvad det her. Jeg glemte lige. Ja. Og så går vi ind på den, og så gør vi det her. Og så vil det måske sådan her ud. Så skal I bare bøje den ud, og så kommer det til at være sådan, at det er lyst, og så bliver det mørkere og mørkere, eller de har taget for nogle farver. De farver, I godt kan lide. Ja. Og så sådan ud. Jeg vil tage en effekt på, men det kan I desværre ikke gøre. Så skal I installere plugin. Og så kan I se en YouTube-video om, hvordan man installerer plugin, men det vil jeg bare gøre sådan her. Yes. Sådan. Nu vil jeg tage det, og så tænker jeg også, vi kan tage en lille drop shadow. Og det skal være med hvid. Tror jeg. Ja, det skal være med hvid. Det kommer også med midt i regnen. Ja. Det vil I ikke gøre, men I skal installere plugins først. Så hvis I dem jeg lige brugte af plugins, det var Drop Shadow og Outline Object. Ja, der er 2 Outline Object, men I skal bare til den her. I skal bare til den her med det her lille cirkel på. I kan også se. Ja. Og så har vi lavet det. Og så ved jeg ikke, hvad jeg vil gøre. Jo, YouTube. Så vil jeg prøve at hente en transparent baggrund. Ting fra Minecraft ind. For eksempel et golden apple fra Minecraft. Og husk nu at skrive PNG på det efter. Inde på Google Billeder skal I huske at skrive PNG til sidst I vil søge på. Så for eksempel en hat. Så skal I skrive PNG til sidst. Hat. Hat. Og så skal I bare skrive PNG til sidst. Så jeg må lige finde en. Og så jeg sætter lige på pause, så kommer jeg tilbage. Og så skal I bare kopiere det, og så skal I bare
lave et nyt lag hernede, og så skal I trykke kontrol og så V, og så kommer den ind, og husk nu at skrive PNG, for grund af, så kommer der ingen baggrund på den, og det er det, jeg synes er helt vildt. Jeg tænker lidt, hvad skal vi gøre med det? Husk at holde, hvad hedder nu, den der pil oppe. Hvad nu, mand? Jeg finder lige ud af, hvad den hedder. Okay, det fandt jeg ikke lige hurtigt ud af, men... Okay. Men, ja, den der lille pil opad, den som er over kontrol. Den der lille pil der, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den skal holde nede imens. Og så skal I gå op på den her, og så skal I tage den op. Fordi at så beholder den det. Altså hvis I ikke holder den nede, så gør den bare sådan her, ikke også? Det gider vi ikke. Ja, sådan her. Og så skal den der, hvis I gerne vil have den sådan her. Så gør jeg bare lige det her. Det kan I gøre, men indtil jeg har fået plugin, men jeg gør det bare lige hurtigt. Ja. Så tror jeg, vi vil have en. Det er den. Gør det bare lige sådan her. Sådan der. Mærk det, jeg gjorde her. Læg godt mærke til det. Og så har vi det. Ja. Det var så lige godt nok. Hov. Ja, nå, ja. Okay, og nu ved jeg ikke, hvad jeg vil gøre ellers. I kan tage nogle PNG-files, og det her med lag, det kan jeg lige fortælle jer. For eksempel, prøv at se, hvis vi tager den her op her, så I tager den over, og nu nedenunder, altså, og hvis du tager den her nedenunder, så kan man ikke se dem, så er de under baggrunden. Det skal det helst ikke være. Så det vil se sådan her ud. Så vil I have det sådan her. Så skal jeg sige det er bare lige. Ja. Hvad skal vi ellers lave? Skal vi på den lille Minecraft med? Prøv lige at gøre, så henter jeg lige sådan her. Husk at skrive PNG, når jeg skal bygge. Så bare lige remember jeg på. Og så skal I bare huske at kopiere den, og så går vi op på det her. Og så laver vi ja, godt. Så laver vi et nyt lag. Og den tror jeg skal være... Ja, sådan, ja. Og så kopierer jeg den bare. Kopierer den. Nej. Sådan der. Bum. Godt. Okay, så er der sådan noget mærkeligt. En outline. Yes. Godt. Og nu har vi vist det banner. Sådan ser det ud nu, det her banner, som vi har lavet. Og så skal I huske at gå ind på file, når I skal save den. Som så skal I gå ind på den her lille ting her. Og så skal I huske at trykke på PNG, fordi PNG det er det eneste, som kommer igennem. Og ja, jeg har lavet den. Ja, okay, det var ikke en så professionel tutorial, men det var det. Ja. I gør det meget mere professionelt med at se andre videoer, som er meget mere professionelt. Ja. Yes. Vi vil gemme den som... Ja. Og så her. Okay. Lidt alle sammen. Det var godt. Ja, så det var det for den her tutorial. Nej, YouTube, jeg skal også lige fortælle jer, hvordan I, hvordan vi får lavet thumbnails, hvis I er helt nye til YouTube. Det viser jeg lige til YouTube. Og det jeg mener med, hvordan man får dem ind på sine videoer, det er, at når du lige er begyndt at starte en YouTube-kanal, så kan du ikke, kan du ikke bare, kan du ikke bare,
spørgsmål. Så kan du bare lægge en thumbnail ud, som du vil. Du skal først gøre ting, som... Ja, du skal først gøre nogle ting, før du kan lægge dem ud. Du vil ikke lægge dem ud, hvis du ikke har gjort det, som jeg viser jer nu. Du vil gå ind på Creator Studio. Ja, så kommer du her til den her. Så kan du bare trykke på Channel. Status and Futures. Ikke det andet her. Status and Futures. Så skal du gå ind på... Så her et sted, jeg tror det er lige her et sted, hvor der står Enable heroppe. For mig så gør det ikke heroppe lige nu. Det gør det kun hernede, fordi jeg gider ikke livestream, og det behøver jeg ikke at sætte det. Men så vil der stå Enable heroppe eller noget. Så skal I bare trykke på den, og så kommer der noget op med, at du skal skrive en kode og det. Så skal du bare sætte din telefonnummer ind, og så kan du vælge, om det skal være, om de skal ringe til dig, eller om de skal give dig en besked. Og jeg foretrækker besked, for ja, jeg gider ikke tale med fremmede folk. Nu ved I det. Og så vil I få en besked med en kode, for eksempel 8899345, ikke også? Og så skal I sætte den kode ind, og så tryk Done, eller sådan noget i den stil. Og så vil I kunne gøre det. Ja, yeah. Det var det. Så ved I lige, hvordan man gør det. Ja. Og hvordan man sætter en thumbnail ud på sin video. Altså, hvis du gør det på computer, du kan kun gøre det på computer. Altså, når du er i gang med når videoen er i gang med at download, så skal du bare lige skrive, hvad den skal hedde, og description og sådan lidt. Og så til allersidst, inden du trykker heroppe, hvor der står done, altså send ud, så kommer der noget hernede, sådan 3 firkanter, hvor der er 3 billeder fra videoen. Men det du skal gøre, det er at trykke på thumbnail eller et eller andet. Så kommer den op i dine filer, og så skal du vælge den, som du har lavet. For eksempel den, vi lige har lavet. Og så skal du bare trykke done, og så skal den lige load lidt, og så skal du bare trykke done, og så sætter den det ud. Og så inden man ser videoen, så kommer det billede til at være der. Ja, det var ellers det for den her video, YouTube. Undskyld, den blev meget lang, men det var det hele værd. Og så må jeg ellers bare have det godt. Vi ses igen. Hej hej.